Jeg synes, det er trygt og godt at bo i Østbirk, fordi at det er en forholdsvis lille by, hvor man kan føle sig tryg. Mange de kender hinanden og har nogle forskellige relationer. Der er også tilgang, så byen er i udvikling, så man kan eventuelt danne nogle nye relationer. Så synes jeg, det er fedt i forhold til, hvis man har planer om at stifte familie. Fordi at ens børn kan opvokse ude i form af de daginstitutioner, der er og dagplejer. Og de kan gå i skole herude indtil 9. klasse. Vi har en idrætsforening, som jeg synes, der er rigtig god, fordi at man kan gå til de fleste forskellige idrætsgrene i form af fodbold, håndbold, tennis, badminton. Der er noget for de ældre i form af senioratletik og petanque. Vi har spejderhytten, hvor der er mulighed for at gå til spejder og udfolde sig på en anden måde. Så har vi skytteforening, hvor man kan gå til skydning det meste af året, fordi de har både skyttehuset, og så har de kælderen inde ved hallen, som man kan skyde indenfor. Der er rigtig mange muligheder. Østbirk er jo en by, som jeg synes på landkortet ligger rigtig godt placeret i, at vi har motorvejen tæt på. Vi har en halv time til Aarhus, vi har 20 minutter til Horsens, 20 minutter til Brastrup, 25 minutter til Vejle. Så vi ligger ret centrum her i trekantsområdet. Der er gode busforbindelser fra Østbirk til de større byer også, så man kan tage den offentlige transport. I forhold til byen og virksomheder, så har vi mange små lokale selvstændige virksomheder i byen. Og vi har Velo, som er en helt stor spiller i forhold til at skabe arbejdspladser for blandt andet byens borgere herude. Og alle byens virksomheder her, de er rigtig gode til at støtte op om byens aktiviteter og hvad der sker i omegnen. I Østbirk er der rig mulighed for at udnytte den rigtig flotte natur, der er her, ved flotte gåture i både den ene og den anden ende af byen. Alt i alt er Østbirk en fantastisk by at bo i. Du har stort set alt, hvad du skal bruge i form af indkøb, børnehave, skole, idrætsforening og alt i alt en skøn natur og en masse arbejdspladser. Så her er alt, hvad du skal bruge i din hverdag. Kom og vær en del af fællesskabet i Østbirk by.